Det er det bare lige. Kort video, hvor jeg lige skal vise jer noget. Han drifter. Kom, vi skal lige hen på det her jord. Kom nu med. Fuck. Bare gå i hullet. Altså, du ved godt, der er dårlig kvalitet. Fanden ring. Jeg skal lige have den vendt om. Og han kører på træ, mine damer og herrer. Se hvad han laver. Hej. Kom nu. Ja, vi det der. Kom nu. Prøv at se. Kom nu. Kom nu, Axel. Du må også slukke nu. Hvad?